og I ville sidde ret på roen som en rusineret rotte. Og jeg ville hygge om kunderne. Jeg ville fortælle dem opmuntrende nyt for vejrmeldingen. Jeg ville have radioen gående hele dagen, og måske endda servoplanen. Jeg ville give dem råd og tips om, hvor de skulle gå hen efter hvad, og hvor de kunne finde det samme billigere, eller hvor de kunne finde det samme med musik. Jeg ville stille forslag til deres tipkuponer om EU's bronzebolde fra 1948, eller FIFA-revyerne sammen med ældre kunder. Jeg ville hjælpe dem alle sammen med deres problemer. Jeg ville have prøvet det sammen. Fra spiritus til skilsmisse, fra stress til skizofreni. Og jeg ville være medfølende, og jeg ville prøve på ikke at blive bedre. Jeg ville vide eksakt i hvornår det kunne tage hjørnet på 2 minutter. Jeg ville kalkulere trafik undervejs som et skakspil. Jeg ville kende alle genvejene og smuthullerne. Jeg ville nådesløst gennemskue de andre bilisters forsvildede manøvrer. Og jeg ville ikke tøve med at kritisere deres kørsel. Jeg ville holde på underholdet og kommentere den, mens jeg selv kurserende kørte en nonchalant café med én finger på hånden. Hele byen hjem. I alle samtidig. På alle tidspunkter af døgnet. Med alle mulige mennesker.